Velkommen til den her video. I kan se, jeg har høretelefoner det første gang. Okay. Den her begynder at blive... Det bliver lidt kedeligt. Jeg er ikke god. Så jeg vil ønske, at I giver en like. Og jeg hører altid musik. I kan se... Spiller computer. Jeg har Movistar FC. Jeg svarer. Og det her er Berkan. Og jeg er heller ikke en dreng. Nej, jeg skal ikke spille. Vi skal ud og kigge på damer. Okay, det skal jeg ikke. Skal vi feste, eller? Ej, jeg vil bare drikke. Jeg vil drikke en kop te med... Hallo, jeg vil gerne vise dig, hvordan det gør det. Så skal den slå os. Nej! Så nu jeg skal have penge. Okay. Hallo, prøv at se. Skal jeg filme? Kom ud, hører jeg det Skal jeg her. trykke film? Så jeg ønsker, I giver en rigtig stor like. Se med til min næste video. Jeg ønsker, jeg er nybegynder, så Bibi.